Er der nogen af jer, der kan huske, hvad man kan huske jeres drømme? Er nogen af jer har sådan en blog liggende og skriver den ned? Nej. Jeg er faktisk utroligt dårlig til at huske mine drømme. Lige bortset fra i nat. Nu vil jeg fortælle jer, hvad drømmen den handlede om. Drømmen den begynder med, at min kone fortæller mig, at der vil være en overraskelse en gang ved midnatstid. Jeg venter i spænding, og det er spændende. Så over midnat, der ringer det så på døren. Og udenfor står, hvad jeg tror må have været en 20-30 forældre med deres børn. Over midnat. Og jeg spørger, hvad er det for noget? Så siger de alle sammen med en stemme, siger de, vi skal til barnedåb. Nu, spørger jeg. Ja, nu. Jamen, klokken er jo 00:30. Og ikke nok med det, så i drømmen, der går jeg sådan, jeg opdager sådan rimelig hurtigt, at det formentlig er mig, der er den, der skal døbe. Og det er jo også en klar overraskelse, når man ikke er forberedt på det. Og i drømmen, der, som jeg husker det, der går jeg sådan febrilsk rundt imellem de her forældre og spørger, hvem der er, der skal døbes. Og det sjove er, at ingen kan svare på, hvem det er, der skal døbes. Og jeg tror, det er cirka der, at drømmen når sit maksimum, og jeg vågner også og tænker, det var da fuldstændig en absurd drøm. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg havde den der drøm. Om det var måske, fordi Olivia skulle døbes i dag. Det kan jo være, at man har så meget den kommende gudstjeneste med i sine drømme. Som Henrik Wissing sagde til mig her mellem gudstjenesterne her i dag, så siger han, det kan også være, at det er en blanding af både dit arbejde, Gerhard, og så det, at du er færing. Færinger, de er jo fuldstændig håbløse, hvad tid angår. Det er måske også rigtigt. Han er bedre til at tolke det, end jeg er. Ja, så kan det jo også godt være, at jeg bare skal lære at være omstillingsparat. Det kan også være det ene af tingene. Nu håber jeg vitterligt ikke, at der er nogen, der får den idé at holde barnedåb over midnat. Men skulle det ske, så har jeg bare et ønske. Giv mig lige besked på forhånd, og have nu styr på, hvem det er, der skal døbes. Lad os bede sammen. Far himlen, tak fordi, at vi kan være med til at fejre Olivias dåb den her dag. Og tak, at hun er barn af dig, og at hun er blevet en del af den store familie nu. Og far, så beder vi også om, at du må komme og åbne teksten op for os i dag, som vi skal høre. Teksten om, at du bliver draget, at din søn Jesus Kristus bliver draget ud i ørkenen, for at det lader sig friste. For jamen, der er så mange ting i den her verden, som kan friste os. Og der er så mange ting i verden, som kan drage os væk fra dig. Bort fra dig. Jeg beder dig bare om, at du må komme nu og lade et kald lyde ind over vores liv. Et kald til at gøre dig til herre i vores liv. Kald til at søge hen til dig, søge hen til din omsorg og din kærlighed for os. Det beder vi dig om i Jesu navn. Amen. Så kommer vi til dagens tekst, og vi skal høre fra Matthæus evangelies kapitel 4, vers 1-11. Så blev Jesus af ånden ført ud i ørkenen for at fristes af djævlen. Og da han havde fastet i 40 dage og 40 nætter, led han til sidst sult. Og fristeren kom og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så sig, at stenene her skal blive til brød. Men han svarede, der står skrevet, menneske skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Da tog djævlen ham med til den hellige by, stillede ham på templets tinde og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så styrt dig ned, for der står skrevet, han vil give sine engle befaling, og de skal bære dig på hænder, så du ikke støder din fod på nogen sten.
Jesus sagde til ham, der står også skrevet, du må ikke udæske Herren din Gud. Igen tog djævlen ham med sig, denne gang til et meget højt bjerg, og viste ham alle verdens riger og deres herlighed, og sagde til ham, alt dette vil jeg give dig, hvis du vil kaste dig ned og tilbe mig. Der svarede Jesus ham, vi er bort, Satan, for der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Der forlod djævlen ham, og se, der kom engle og sørgede for ham. Amen. Som nævnt, så spidser det lidt til i dag i vores temarække, nemlig fristelse. Og det kan synes radikalt og provokerende, måske provokerende for nogen, for hvad er der nu galt med at blive fristet? Hvad er der nu galt med fristelse? Traditionelt set, så er det her et fast tema i fastetiden, på den ene eller den anden måde. Fordi det at blive fristet, det er... Jeg vil ikke kun en del af det at være kristen, det vil også en del af det at være menneske. Og her taler vi ikke om at være fristet til at tage af retterne hjemme hos svigermor. Fordi det skal vi også have lov til. Vi skal bare gå til den. Nej, der er tale om den fristelse, som kan få os til at gøre noget ved os selv og ved andre, som vi inderst inde ved ikke er godt. Som vi inderst inde ved ikke er godt. Og den åndelige dimension af fristelse, det er, at vi kommer til at handle imod Gud. Vi kommer til at gøre noget imod ham. Vend ham ryggen. Og lad mig lige pointere, at fristelse faktisk jo i sig selv ikke er en synd. Men det er det at handle på den, der er det. Derfor er tanken i dag, at vi skal... egentlig bare lade alle de her uskyldige fristelser ligge, som vi jo kan møde sådan i vores hverdag. Fordi i dag der skal det handle om den fristelse, som kan få os til at bevæge os væk fra mennesker og væk fra Gud. Den fristelse, som vi ved inderst inde er usund for os. Og vi skal tage udgangspunkt i den her tekst, som vi lige har læst. Nemlig hvor Jesus selv bliver ført ud i ørkenen i 40 dage. Han faster i 40 dage. Og så bliver han fristet. Jeg fjerner lige den her, jeg kan ikke lige se jer alle sammen. Så bliver han fristet af fristeren, står der. Men der står også djævlen. Det, der lige er vigtigt at bemærke i første omgang i teksten, det er, at Jesus... han vælger ikke at lade sig friste i et tempel, eller derhjemme, hos sig selv, eller et andet hjemligt sted. Nej, han tager ud i en ørken. Han bliver ført ud i ørkenen. Et sted, hvor kroppen virkelig bliver presset. Jeg har ikke selv prøvet at være i en ørken. Er der nogen af jer, der har prøvet det? Ja. Er det ikke varmt? Jo, det synes jeg, jeg har hørt. Jeg har også prøvet at være andre steder, hvor jeg synes, det er varmt. Men kroppen er jo yderst presset, når den måske nærmer sig et sted, eller et punkt, hvor den bliver dehydreret, eller i hvert fald kroppen er et sted, hvor den kan være utrolig udsat, og kan hurtigt blive meget, meget svag, hvis vi ikke gør det rigtigt. Og Jesus, han vælger at tage et sted hen, hvor han ved, at der er fare for, at hans krop er svag. Og ikke nok med det, så faster han i 40 dage. Så hvis han ikke var svag nok i forvejen, altså kroppen ikke var svag nok i forvejen, så bliver den endnu sværere ved at faste. Ved ikke at få brød, ved ikke at få mad. Han er udsat, med andre ord. Og sådan kan det også være for os. Det er, når vi er svage, når paraderne er nede, at fristeren kommer til. Det er de situationer, at fristelsen kan virke mest tillokkende. Lad os se på de tre fristelser, tre typer fristelser, som vi møder i dagens tekst. Den første er fristelsen, hvor djævlen siger, jamen Jesus, du er sulten, så du kan jo lave sten til brød, kan du ikke det? Kan du ikke se de sten der? Lad dem om til brød. Det er fristelsen, som jeg har kaldt
de menneskelige basale behov. Jesus han var i ørkenen for at faste for mad. Men han faldt ikke for fristelsen til at bruge sin guddommelige magt til at skaffe sig mad. Og det, det betyder jo ikke, at det ikke er godt at spise. Selvfølgelig er det det. Mad er godt. Der er mange ting, der er gode. Og nogle gange så er vi kaldet til at holde os for noget, fordi det kan være godt for os, i hvert fald for en tid. Jeg kan levende forestille mig, at der er mange. Jeg ved, at i den katolske kirke, for eksempel, og andre steder, så er der folk, der faster for eksempel for kød. Det gør man jo i nogle traditioner. Og jeg kunne også levende forestille mig, at det kan være fristende, fristende til at spise kød, mens man faster for kød. Men deres ønske om at tilbringe mere tid sammen med Gud ved at afholde sig for noget, det lykkes jo ikke, hvis de lader sig friste til at spise kød. Og igen, kød er godt. Mad er godt. Men timingen er nødvendigvis ikke god. Og den samme fristelse kan vi være ramt af, når vi for eksempel taler om, lad os sige, ægteskabet. Når ægteskabet oplever svære tider, så kan fristelsen til at finde sig en anden partner vil være fristende. Men ægteskabet er i sit tilvalg et afkald på alle andre partnere. Og derfor er vi kaldet til at være i vores ægteskab. Og ikke lade os falde for fristelsen til at opsøge noget andet, fordi vi tror, det er bedre. Der er noget, vi kan lære, og sådan kan man bruge mange eksempler. Men der er noget, vi kan lære hos Jesus. Lære af hos Jesus. Jesus, prøv at kigge på, hvad Jesus han svarer djævlen. Han siger, at det er Gud og hans ord, der er omdrejningspunktet. Mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Så for Jesus var det, at ikke at spise noget, der mindede ham om, at der er noget, der er lige så vigtigt, hvis ikke vigtigere, nemlig åndelig føde. Så er der den anden fristelse. Styrt dig ned og lad dig gribe af engle, siger fristeren til Jesus. Styrt dig ned og lad dig gribe af engle. Han tager altså Jesus op på sådan en høj tinde, op på et tempel, templet i Jerusalem. På det højeste punkt har der formentlig været, hvor Jesus ligesom kunne se ned over hele Jerusalem. Styrt dig ned og se, hvordan folket måske vil hylde dig. Lad dig gribe af engle. Jeg har kaldt den fristelse, at udfordre Gud for at få et tegn. Hvor tit har vi ikke tænkt, at det kunne være spændende, hvis Gud bare kunne vise os et tegn. Et tydeligt tegn på, at han eksisterer. Så kunne vi med tegn vise alle andre, at han virkelig eksisterer. Fristelsen ligger i, med andre ord, at vi kan komme til at gøre Gud til en, kender I ham der, Genie fra Aladdin? Genie-guden. Kender I ham? Ah ja, okay. Men det er sådan en lampe. Lige præcis. En magisk lampe. Og gnider man på den, det er altså i Aladdin. Det er en tegnefilm, ikke? Eventyr. Jeg tror ikke, den lampe findes i virkeligheden. Men så gnider man på den, og så kommer der en genie op, en form for Gud, som man så kan få en masse ønsker opfyldt af. Der er sikkert en del unge, der kender til, og børn, der kender til den her historie. Men vi kan komme til at gøre Gud til sådan en genie-gud, hvor man gnider på den der magiske lampe, og så kommer han frem, og så kan man ønske sig alt muligt, og hvis han lige kan vise nogle tegn, så er det også fint. Gud bliver sådan en lommegud, som vi lige propper ned i lommen, og så tager vi han lige frem, når vi har brug for, at nu skal du lige vise et tegn, så de andre kan se, at du virkelig er til, og det er rigtigt, det jeg siger. At vi kommer til at gøre Gud til sådan en lille lomme-amulet.
Men Jesus, i forhold til det der med tegn, så siger Jesus jo et andet sted i Lukas evangeliet, i det nye testamente, så siger han sådan, hvis de ikke hører Moses og profeterne, det vil sige, han refererer til den bibel, der var dengang på Jesu tid, det har været det gamle testamente, hvis de ikke hører Moses og profeterne, hvis de ikke hører det gamle testamente, jamen så vil de ikke lade sig overbevise selv om en står op for de døde, siger Jesus. Selvom det fuldstændig mest vanvittige vil ske, nemlig at der er en, der opstår fra de døde, så vil de ikke tro det. Selv det tegn vil ikke være godt nok. Og det er tankevækkende. Selv det tegn vil ikke være godt nok. Med andre ord, vi skal ikke lade os friste til at gøre Gud til en lommegud, som vi kan hive frem, når der er brug for et ekstraordinært tegn. Jesus, han faldt ikke for den her fristelse. Han faldt ikke for den fristelse, det er at lade sig styrte ned for templets tinde, blot for at skaffe sig et tegn. Han lod sig ikke friste til at pudse sin egen stolthed og gøre Gud til en, som man kunne bære i en lomme. Ikke fordi Jesus tvivlede på, at engle ville gribe ham. Hvis han lod sig styrte ned. Men han ville ikke bruge Gud til at gøre sig selv populær og dermed fremhæve sin egen stolthed. Og Jesus han svarer fristeren, du må ikke udæske. Udæske betyder udfordre. Du må ikke udfordre Herren, din Gud. Den tredje fristelse, som Jesus møder fra djævlen, det er, hvor djævlen tager Jesus op og ser ud over verdens riger. Og djævlen så siger, hvis du kaster dig ned og tilbeder mig, så skal alt det her blive dig til del. Så skal du få magt over alt det her. Jeg har kaldt det fristelsen til at være magtfuld, eller til at have magt. Og hvor tit har vi ikke tænkt, at det kunne være spændende, at være magtfuld. Djævlen han siger til Jesus, alt dette vil jeg give dig, hvis du vil kaste dig ned og tilbede mig. Fristelsen til at lede, kontrollere og styre. Måske er den her fristelse den største af de tre. Eller mere rigtigt, måske er den her fristelse den mest udbredte af de tre. Bare se på kirkens egen historie. Jesus gav afkald på magten. Han talte om det at tjene andre, frem for at skulle have magten over andre. Han talte om, at den mindste skal være den største, og den største den mindste. Og hvad sker der? Så snart kirken fik mulighed for det, så faldt den for fristelsen at have magt over mennesker. Og det forfølger os stadig i dag. Vi taler om det at have magt over hinanden, indtage magten, politisk magt, magtens centrum, magten søde med supermagter osv., som om det var positive vendinger. Jesus han ville noget andet. Han gav afkald på sin magt. Han gav afkald på sin magt for at komme os nær. For at blive ligesom os. For at genetablere fællesskabet med os. Jesus han sagde nej til magten for at kunne være i fællesskab med os. Og det her det er en væsentlig pointe, at magten den kan nemlig gøre det, at den skaber afstand. Som Henry Newman har sagt det, fristelsen til magt er størst, når nærhed er en trussel. Fristelsen til magt er størst, når nærhed er en trussel. Vi ved det jo alle sammen, så snart der er magt indblandet, eller i hvert fald magt for magtens skyld, så er der også en afstand. Så er der en afstand. Det betyder ikke, at der ikke er nogen, der har fået magt. Selvfølgelig er der det. Og der er nogen, der bruger den magt i den største ydmyghed, og ved, at det ikke er en magt, de har tilranet sig, men det er en magt, de har fået, og de bruger den i den største ydmyghed.
Men hvis magten kun er til for magtens skyld, så skaber den afstand. Og derfor er det nok, det er også nok derfor, at Jesus han siger, jeg ønsker at være jeres tjener. Den mindste skal blive den første, og den mindste skal blive den største, den største den mindste. Jesus han ville nærhed. Han ville nærhed. Han ville ikke have, at nærheden skulle være en trussel. Jesus han ville fællesskab. Han ville relationer. Derfor lod han sig ikke føde som et magtfikseret menneske. Selvom alle selvfølgelig omkring ham håbede, at han med svær i hånd ville vælte datidens magthavere. Nej, Jesus lod sig føde som et tjenende menneske, som gav afkald på magten for vores skyld. Og så er der også det med Jesus, at man kan sige, vi har en tekst her om fristelsen i ørkenen, men jeg tror ikke det sidste gang, at Jesus oplever fristelsen tæt på. Jeg tror, han gjorde det, så længe han var, om man så må sige, menneske på jord, at han oplevede fristelsen tæt på. Men det ville Jesus også gøre, nemlig han ville mærke, hvor meget det var at være menneske, at han kunne være fristet i alle ting. Som Hebræerbrevet skriver det, for vi har ikke en ypperste præst, altså Jesus, der ypperste præst, der ikke kan have medfølelse med vores skrøbeligheder, men en, der er blevet fristet i alle ting, ligesom vi, dog uden synd. Dog uden synd. Jesus, der er ingenting, vi kan bære frem for Jesus, som man ikke kender til, hvor han ikke allerede har været der, har mærket fristelsen i sit liv, på sig selv, på sin egen krop. Han er blevet fristet i alle ting. Jesus blev fristet i alle disse ting, men han gav ikke efter for dem. For han så ikke, hvordan et menneskes liv kunne hvile og afhænge af magt alene. Eller af magt i hele taget. Her lidt senere i gudstjenesten, så skal vi have det, som vi kalder for et skriftemål med absolution. Og det er noget, vi har her i fastetiden. Det der pointen ved det, det er, at det ligesom er en fælles syndsforladelse. Og det er en oplagt mulighed for hver en af os til at vende os til Gud med alle vores udfordringer, fristelser, eller hvad vi nu har kaldt det. Det kan være, at fristelse bare ikke er det ord, som klinger med hos dig. Det kan være, det er noget andre ting. Men det er i hvert fald der, hvor vi kan lægge det frem for Gud og sige, Gud, kan du fjerne det her? Det fylder for meget, og det ødelægger for meget i mit liv. Det ødelægger for meget for andre mennesker. Kan du ikke fjerne det? Kan du ikke tilgive mig for det? Og Gud, han vil give os den tilgivelse. En mulighed for at bede om tilgivelse ind i vores liv for alle de gange, vi har ramt ved siden af. Og nemlig ikke fordi, at Gud opgiver os, men at han må tilgive os for alle de gange, hvor vi har opgivet ham. I vores sind, i vores tanker, i vores følelser. Som mennesker, så er vi ikke blevet lovet et liv uden udfordringer. Jeg ved ikke, om I kan huske, her under dåben, der siger vi jo, at Gud må bevare Olivia ud i livet. Udgang til indgang. Vi siger jo ikke ind i livet. Vi siger ud i livet. Ud i livet, hvor der er høje toppe og dybe dale. Hvor der er tæt skov og åbne enge. Hvor der er svært terræn og nemt terræn. Livet, som har alle de udfordringer med sig.
Gud han har ikke lovet os at et liv på roser, som en dans på roser. Men Gud han har givet os et løfte om, at uanset hvordan det liv ser ud, så vil han gå med os. Han vil være hos os. Altid. Så lad os det skriftemål, som vi skal have om lidt, være en bøn om, at Gud i sin omsorg må fylde os med styrke, ligesom han fyldte Jesus med styrke i ødemarken. Nu vil der være lovsang lige om lidt. Og det vil være sådan muligt, at man her under lovsangen, at man kan komme frem og knæle her ved alteret. Den her del af alteret, der siger vi, at det er til dem, der har lyst til bare at knæle med deres egne tanker, følelser, hvad de måtte have, men bare sådan kunne knæle i fred og ro, uden at blive forstyrret. Og herover, hvis der er nogen, der vil bes for, her i Strandkirken, der har vi ikke berøringsangst over for det, vi kalder for forbøn. Så det der med, hvis der er noget, man gerne tænker, jeg vil gerne have lagt det her frem for Gud, så kommer den anden op og beder for dig. Og det kan være alt muligt. Det kan være noget i forbindelse med prædiken her, med fristelser. Det kan også være noget helt tredje, fjerde, femte, helt op til dig. Men muligheden skal er der i hvert fald. Og så er der forbundshjørnet dernede bagved, hvis man har lyst til det. Lidt mere diskret. Og så har vi også lysglopen, hvor man kan tænde et lys, hvis man har lyst til det. Så der er mange muligheder. Lad os bede sammen, og så vil der være lovsang. Fejmelen, tak fordi, at du er en god og trofast Gud. Tak, at du drager os til dig. At du ikke slipper os. Tilgiv os for alle de gange, hvor vi har vendt dig i ryggen. Tilgiv os for alle de gange, hvor vi ikke har handlet efter dit ønske for os. Hvor vi har måske også handlet usundt, både i forhold til os selv og i forhold til andre. Jeg beder dig bare om, at du må komme til os nu, og velsign du den her gudstjeneste fortsat, og velsign du den her søndag fortsat. Det beder dig om i Jesu navn. Amen.